Så får vi lige Chili og Laban med på den her film. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mine to søde tontillager, Chili og Laban. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Ja. Og ikke spise ål. Det gør dem virkelig syge. På nær Tygumaraka, som derfor bor på Åleøen. Og derfor skal vi aldrig tilbage til Åleøen. Tror du, jeg har lovet? Du fiskeben? Ja, ikke?